Nu har jeg valgt at blive journalist i et public service-medie, og hvis man kigger på min lønseddel, så er det ikke ligefrem noget, man bliver stinkende rig af. I hvert fald ikke, hvis man sammenligner med de her lønsedler, som vi har fundet på Reddit. Her har hundredvis af brugere delt deres lønsedler i en offentlig tråd. Dig der! Hvad får du i løn? Men er folk på gaden lige så friske på at fortælle, hvad de tjener? Undskyld! Jeg ved ikke, om jeg sådan kan stå og sige. Ved I, hvad mor tjener? Nej. 32.000. 47.000. Og kan det overhovedet betale sig at tale åbent om sin løn? Jeg sagde 32. 32? Ja. Hvad fik du? 44. Det handler om lønåbenhed. Nej, himmelig helvede. Vores forsøg får en dårlig start. Folk er lidt generet lige nu. For det der med, at det er fedt at snakke om løn. Vil I ikke fortælle mig jeres løn? Det er folk ikke rigtig enige i. Vil du ikke fortælle mig, hvad du får i løn? Ja, nej. Nej, det vil jeg ikke. Hvorfor? Det tror jeg bare en ting. Det gør vi danskere, ikke? Nej. Vi snakker ikke om det. Hvis I må se min lønseddel, må jeg så høre, hvad I tjener? Ellers tak. Nej, det er sådan. Det er en juicy lønseddel. Det er altså ikke nemt at få folk på gaden til at dele deres løn, men det måske ved at ændre sig. I over et år er der alt fra ambulancebehandlere til direktører, der deler deres lønseddel anonymt på Reddit. De her lønsedler kan være pænt forvirrende. Noget af det kunne ligne noget, der er skrevet af aliens. Så lad os lige lynhurtigt gennemgå, hvad der egentlig står på en lønseddel. Du vil kunne se din bruttoløn, altså din løn før skattefar tager en ordentlig bid af kagen. Du vil højst sandsynligt også finde et felt med pension. Det er penge, som du og din arbejdsgiver sætter ind på din pensionsopsparing. Det er altså en procentdel af din løn, og det er her, du som freelancer særligt skal være opmærksom. For mig som freelancejournalist, så får jeg altså min pension udbetalt som en del af min løn. Jeg skal altså selv lægge penge til side til min pension hver måned. Der vil muligvis også være nogle tillæg. Det kan fx være aften- og nattillæg, eller personlige tillæg. Og det bliver altså lagt oven i din løn. Og til sidst din nettoløn, som nok for mange er den vigtigste. Det er den løn, du får udbetalt til din bankkonto. Men for at holde det simpelt og nogenlunde sammenligneligt her, så kigger vi på bruttolønnen med pension. Vi taler altså om lønsedler som den her, hvor sygeplejersken arbejder 32 timer om ugen. Og her, hvor bagageportøren har 43 timers overarbejde på en måned og har en hel masse nattevagter. Det er ikke direkte sammenligneligt, men det er den bedste måde at tale lidt om, hvad folk derude egentlig tjener. Vi kan selvfølgelig ikke faktatjekke lønsedlerne, fordi de er delt anonymt på Reddit. Vi tager lige et hurtigt smut forbi en desperat Emil på gaden. Hej. Må jeg spørge, hvad får du i løn? Jeg får 35.000. Før skat, uden pension. Hvad med dig? Jeg giver snart op. Heldigvis skal jeg mødes med nogen, der ikke er generte, når det handler om løn. Virksomheden bag mig her, den hedder Refine, og herinde der ved alle, hvad hinanden får i løn. Og de har ikke sat ild til bygningen endnu. De har nemlig en åben lønliste, hvor de frit kan sammenligne deres løn med kollegaernes. Har der aldrig været sådan et drama på kontoret omkring den her liste og den her åbenhed om løn? Jeg har ikke oplevet. Det har jeg heller ikke oplevet overhovedet. Altså, han får mere end dig. Ja, altså, men, der står konsulent begge steder. Ja. For mere end dig. Jeg synes jo bare, det er fedt, at man faktisk bliver vurderet ud for faglighed, og måske ikke den, der råber højst. Ja. Fordi jeg er ikke den, der råber højst til en lønsamtale, måske normalt. Da Daniel var til sin første lønsamtale hos Refine, kom han selv med et bud på, hvad han skulle have i løn. Jeg sagde 32. Du sagde 32? Ja. Hvad fik du? 44. Okay, shit. Ja. Du gik ind og sagde, giv mig 32.000 i løn. Han sagde, nej, det kan godt glemme mig, du skal have 44. Ja. Jeg tror, ja. Hvis de ikke havde sådan en tabel der internt, og slet ikke havde et koncept om lønåbenhed, så har de sagt, fedt, at du har 32. Det tager vi. Daniel og Joachim har samme jobtitel, men de tjener ikke lige meget. Der er nemlig flere ting, der spiller ind, når arbejdsgiver skal vurdere din løn. Jeg har for eksempel fundet et par læger her. Her kan man se, at en nyuddannet læge egentlig ikke tjener voldsomt meget mere, end jeg gør. På trods af en noget længere uddannelse. Den anden læge her, som har en del flere år på banen, tjener også en del mere. Her kan blandt andet erfaring og specialisering spille en rolle for dit lønniveau. Min mission om lønåbenhed har ført mig til magtens tinde i Aarhus. For at finde ud af, hvad borgmesteren skraber sammen hver måned. Han er åbenbart ikke lige hjemme, men vi kan heldigvis slå op på nettet, hvad han tjener. Den her er også lidt vild. Den her software-sælger har simpelthen fået en bonus på 235.000 kroner. Oven i sin månedsløn. Hvis jeg fik udbetalt 150.000 kroner til min konto, så ville jeg helt sikkert begynde at købe 4-lags toiletpapir. Kan man egentlig få 5-lags toiletpapir? Jeg vil gerne vide, hvorfor folk på gaden nægter at dele deres løn med mig. Ja, hej Laust. Derfor giver jeg lige lønforskeren Laust et kald. Hvorfor tror du ikke, de gider snakke med mig om det? Det er i hvert fald et tabu, som er meget udbredt i Danmark.
Det her med løn, det er noget, som er meget, meget privat på linje med, for eksempel, hvad du stemmer ved folketingsvalget, eller hvad din seksualitet er. Hvis man skal køre en analogi til et pokerspil, så har arbejdsgiverne snydt lidt. Det er dem, der sidder med alle de gode kort på hånden, kan du sige, alle informationerne. Jo mere man så taler åbent om løn, jo bedre får man jo så også sin kort på hånden, så man kan spille over for arbejdsgiveren. Så ved man, hvad ens markedsværdi er, og dermed også, hvor meget man retmæssigt kan kræve af ens arbejdsgiver. Og det kan være svært at gennemskue, hvis der overhovedet ikke nogen, der taler om løn. Har du nogensinde undret dig over, hvad en hjemmesælger tjener? Heller ikke mig, men personen bekræfter mig i, at det må være nogle pænt lange arbejdsdage. Mit charmerende smil er endelig ved at løsne folk på gaden op. Så nu er der lønninger for alle pengene. Jeg arbejder med compliance. Der får jeg 47.000. 47.000? Det er sgu da noget federe end det, jeg får. Jamen, tillykke med det. Tak. Samlet lønpakke 41.000. 41.000? Ja. 22.000 før skat. Før skat? Ja. Okay. 40.500. Omkring 37.000 før skat. Lige omkring 33. 45, 46, cirka. Okay. 25. Ha' en god dag. Jeg tjener 34.000 før skat, og jeg er pædagog. Ja. Vi har så mange tømmermænd, så vi gider ikke. Du kan ikke bare viske det sådan? 58.000, tror jeg. Okay. Læge og 58.000? 80.000. 80.000? Ja. Folk er okay i forhold til at dele deres løn og sådan noget. Jeg arbejder i den gamle by ved siden af mit studie, og jeg tjener cirka 5-6.000 før skat. Hvorfor er I så åbne omkring jeres løn? Det er ikke alle, der er det, jeg møder her på gaden. Men jeg tror, det er nemmere for andre at forhandle, hvis man ved, hvad andre tjener. Jeg har en veninde, der sagde sit arbejde op, fordi hun fandt ud af, at resten af os fik omkring 70, og hun fik 50 kroner i timen. Hvad tjener du? Men jeg har faktisk min lønseddel med lige her. Du er journalist? Ja, så synes jeg, at det lige undergang. Er det ikke? Men det, der er vigtigst, det er, at du kan lide dit arbejde. Det kan jeg. Det er selvfølgelig vigtigt at understrege, at din løn ikke er alt. For de fleste af ting som hjemmearbejde, spændende opgaver og gode kollegaer, der har hjemmelavet gulerodskage med hver fredag, også pænt vigtigt. Det er alt sammen ting, som ikke står på din lønseddel, men stadig kan have stor betydning for, hvor tilfreds du er med dit job. Kan jeg få dig til at holde den her? Og vil du så ikke forsøge at gå ud i verden og så fortælle folk om, hvorfor de skal være åbne omkring løn, så smutter jeg. Spread the word! Får I nogen løn? Jeg arbejder på Alanya Pizzeria i Silkeborg. Jeg får 25 øre per pizzabakke, jeg folder. I timen så når jeg nok 100 pizzabakker. Hold da op. Det er da godt klart. Ja. Yeah.